Hej Thomas, Romeo her. Jeg starter bare lige på. Gør rede for de tre klassiske ideologier: liberalisme, konservativisme og socialisme. Liberalisme opstod i 1600- og 1700-tallet. Den opstod, fordi der var en masse ny handel, der startede, og der blev opdaget nye lande og større mulighed for at handle verden over. Liberalisterne ville have frihed under eget ansvar, på den måde, at hvis man trives og havde det godt, var der ikke noget problem. Men til gengæld, hvis man ikke havde nogen penge og ikke kunne leve på den måde, så var der ikke nogen stat til at hjælpe. Det var sådan, at købmændene fik rigtig meget magt. Og de var selvfølgelig glade for det, fordi de havde masser af penge og mad til at overleve. Men det var svært for dem, der hang lidt bagved. Det kalder man også for en fri stat. Det vil sige, at staten ikke har særlig meget magt, øh, men man får et meget større marked til den her vej, fordi alle de handler med hinanden. Konservativisme. Man kan på mange måder sige, at konservativismen er det modsatte af liberalisme. Det vil sige, at de rige har den største magt. Det handler om, at alle skal have en plads i samfundet, men de rigeste har den største magt. Man starter sit liv, når man bliver født. Man går i skole for at lære viden til det job, man får. Man stifter en familie. Man går på pension, når man endelig har tjent staten. Øh, Man vil gerne have, at markedet det bliver større som liberalist, men det må ikke blive så stort, at det overtager magten. Det skal på den måde være kontrolleret. Socialismen var et modsvar til øh, konservativismen, øh, og det handler meget om, at man skal være solidarisk, men på den anden side handler det om, at staten skal have den største magt. Øh, Det er fordi, at alle i samfundet, de skal have en chance, og det synes folk, at hvis staten har alle pengene, eller størstedelen af pengene, så vil de kunne fordele dem ud til også de svageste led, eller til svageste i samfundet, så de også har en chance for at kunne komme ud af social arv og den anden andre slags hæmninger, der kan være, hvis man ikke har lyst til at tage en uddannelse, man ikke kan tage en uddannelse, man ikke har tid til at tage en uddannelse, så kan staten komme ind og hjælpe med at give nogle penge eller midler. Hvordan har forholdet mellem vælgere og partier ændret sig de seneste 50 år? Vi er inde i en okay tid med tillid til de forskellige partier. Vælgerne har fået mere tillid til lederprofilerne. Der er kommet flere partier. Vælgerne har større mulighed for at vælge lige præcis det, de vil have. Sådan at hvis de ikke er tilfreds med nogle af de andres meninger, holdninger, dagsorden, whatever, så kan de bare finde et nyt parti, for der er rimelig mange, man kan vælge imellem. Der er tilpasset til mange smagsarter. Øhm, det er måske blevet tid til, at nogle af de nye partier kommer frem. Øhm, det kan man vel se på nogle af de gamle partier. Socialdemokraterne, radikale, konservative og venstre, at medlemstallene de falder markant, og de bliver ved med at falde. Det er også nemt, det er også rimelig nemt i den forstand, nemt og nemt, men man skal have 20.000 vælgere eller stemmer for at blive registreret, så man kan blive stemt på til et folketingsvalg. Det handler også meget om partiernes dagsorden og mærkesager, hvem der stemmer på dem, fordi hvis mærkesagerne ikke passer, så har man jo ikke tænkt sig at stemme, altså hvis man ikke, eller dagsordenen ikke stemmer, øh, passer de til den vælger, så har man jo ikke tænkt sig at vælge det. Øh, ja, så det tror jeg, det er Thomas. Ja.